få spanden fuld. Ja. Så skal jeg ned og fande vand. Altså, havde det været for 70 år siden, så kunne jeg godt have gået lidt hurtigere op og ned ad trappen. Men i dag vil jeg altså hellere stå deroppe. Men der falder jeg med 25 km i timen, når jeg falder ned. Siger Arbejdstilsynet. Jeg ved ikke, hvad farten er, når jeg falder ned med trien. Og så slår hovedet ned i trinene hele vejen ned her. Men det må vi jo spørge Arbejdstilsynet, hvad farten er fra faldet fra en stige i samme højde.